verdens eneste supermagt i USA regner man med, at deres økonomi vil være ubesværet og stabil. Men er sandheden virkelig sådan? Vi vil med vores fremlæggelse redegøre og sammenligne for den amerikanske økonomi og befolkning. Vi vil også vurdere om, hvorvidt den økonomiske udvikling i USA primært er positiv eller negativ. Hvis man ser på tallene for USA's vækst, økonomisk vækst fra 2007 til 2016, kan man se, at den i gennemsnit er den økonomiske vækst skal helst ligge på omkring 1,5 til 2,5%. Altså så burde USA's økonomiske situation være god. Hvis man kigger nærmere på f.eks. den offentlige saldo og betalingsbalancen, ses der et helt andet mønster. Og USA's bruttonationalprodukt giver altså heller ikke et overblik over ulighed. Hvis man så ser på betalingsbalancen, kan man se, at der er for det meste af underskud af eksport og import, og det er faktisk kun i 2008, hvor betalingsbalancen er positiv. Selve gennemsnittet er minus 3,1, som ikke gavner til god. Også USA's offentlige saldo er meget negativ. Gennemsnittet ligger på minus 7,5. Det betyder altså, at statens udgifter er langt højere end deres indtægter, hvilket også er med til at bidrage til den her ophobede gæld, som USA har. Arbejdsløsheden i USA skal også ligge omkring 5% for at have en stabil økonomisk vækst, og ifølge nøgletallene så ligger gennemsnittet på 7%. Men den forventes, eller man kan se, at den er faldende, og den forventes cirka i 2016 på at ligge 5%, hvilket er det her ideelle tal. Hvis man så ser på inflationen, så er den generelt relativt lav, og den ligger på 1,7 i gennemsnit, og i 2016 regnes inflationen på at ligge på 1,1%, hvilket er noget lavere end de ønskede 2%. Det her det kan have en virkning på USA's økonomi, i den forstand, at befolkningen ønsker ikke at købe varer, da de regner med, at de vil blive næste år. Når folk så ikke bruger penge, så går den amerikanske økonomi stå, og flere kan risikere at blive arbejdsløse, da man ikke længere har brug for det så meget arbejdskraft. Man kan se, at tallene for den økonomiske vækst under finanskrisen i USA falder meget mere i Danmark. Den årlige stigning i BNP gik fra 0,8 i år 2007 til minus 0,7 i år 2008, og falder igen ned til 5,1%. USA er en af verdens supermagter, og kan derfor være en årsag til, at Danmarks BNP er faldet, da Danmark er afhængig af USA's økonomi, hvilket også var en årsag til, at Danmark var i finanskrise. Efter finanskrisen kommer der en økonomisk krise i EU. Denne krise varede fra 2009 til 2012. Krisen kunne især ses i Grækenlands vækst. Den økonomiske krise kan man se i deres vækst efter 2012. Konjunkturen er meget lav med høje sving. EU-landene har altså lavere gennemsnit end USA. EU-landene har haft en helt negativ vækst især i år 2009, men efter fik de igen en positiv. Så hvorvidt er USA's økonomi negativ eller positiv? Ud fra de forskellige statistikker og beregninger kan man se, at USA's økonomiske udvikling primært er negativ. Det ser ud til, at gælden bliver højere og højere, og inflationen falder, som er med til at sætte USA's økonomi på pause. En god idé kunne derfor være for USA at føre en stram finanspolitik for at få økonomien på ret. Så hvis vi også ser på de her prognoser for USA's økonomi i 2020, så kan man ligesom se, at det virker stadig til, at USA har visse problemer med deres økonomiske vækst. USA kan derfor køre den her stramme finanspolitik, da den eneste konsekvens er, at arbejdsløsheden vil stige. Dog vil den i en længere udsigt være det smarteste, da arbejdsløsheden på lang sigt falder igen på grund af betalingsbalancen, da eksporten stiger, hvilket skaber flere arbejdspladser. Der er selvfølgelig ulemper ved begge, både den stramme finanspolitik og den lempelige. Og ved den lempelige finanspolitik, der vil arbejdsløsheden på kort sigt falde, men dog så vil både inflationen og betalingsbalancen og de offentlige finanser ikke stige. Og der vil også være konsekvenser ved at køre lempelig finanspolitik over en længere sigt, da landets økonomi vil blive så dårlig, at fabrikker vil være nødt til at lukke ned på grund af mangel af penge. Og så i og med, at de her fabrikker de lukker,
arbejdspladser, så vil arbejdsløsheden igen stige. Og så i sidste ende, så vil man, hvis man bliver ved, så vil man ende med at have en rigtig dårlig økonomi, og både og få arbejdspladser. Og så altså så vil det være en rigtig god idé i USA at begynde på en stram finanspolitik det næste. Og hvis man også ser på det her prognose-tal fra betalingsbalancen, så kan man også se her, at den forventes i 2020 for at ligge på minus 48.000 millioner dollars, hvilket også er rigtig markant. Befolkningen er en sammensætning af folk på hele kloden. Som vi kan se her på diagrammet, så står befolkningen af 12,08 afroamerikansk afstamning, 4,43% haitianske rødder, knap 0,7 er indianere og oprindelige folk i Alaska, 1,61% er oprindelige folk i Hawaii og andre øgrupper, og som vi kan se, så er de sidste 79,96% af europæiske afstamning. Det er altså det, der udgør størstedelen af det her cirkeldiagram. De 400 rigeste amerikanere ejer lige så meget som de 150 millioner fattigste, og de betaler det halve af skat af, hvad de gjorde for 50 år siden. Samtidig vokser deres indflydelse på det politiske system. Den sociale mobilitet er over de seneste årtier faldet markant, men det problem er ikke på den politiske dagsorden. Uligheden skabes af meget få mennesker, men ender med at ramme hele USA. Derfor er uligheden i USA kæmpe stor og et meget stort problem for samfundet. Ja, hvis vi så ser på det her diagram over social mobilitet og ulighed, så kan man ligesom se, at jo større ulighed der er i landet, jo mindre mobilitet er der. Og det er også derfor, at man mener, at man ved, at der er så lav en mobilitet i USA, grund af den her store ulighed. Og det gør det ligesom svært for de laveste i samfund at bryde at være mønsterbrydere, og så komme frem og være blandt de rigeste. Og for at få et overblik over den her ulighed, så kan man også se på grafen til højre, hvor man kan se, at den højeste procent, den ligger ligesom langt over de laveste 20 og de midterste 60, og faktisk også de næste 19%. I forhold til den afroamerikanske befolkningsgruppe i USA og hvordan de har det, så er det en gruppe, der er meget udstødt fra samfundet, da folk har en masse fordomme om det. Grundet disse fordomme er der kommet en masse ulighed i samfundet blandt hvide og afroamerikanske borgere. Grunden til, at folk har visse fordomme, er, at den afroamerikanske befolkningsgruppe er skyld i en stor del af kriminalitet i landet. Dog er det jo ikke alle afroamerikanske, der er kriminelle, men de fleste bliver alligevel udstillet sådan. Hvis man også ser på forskellige statistikker over kriminaliteten i USA, så vil man også se, at der er en stor procentdel, som er afroamerikanske. Men det er selvfølgelig, det er anmeldte og ikke folk, der er dømt endnu. Og det vil også sige, at der kan ligge den her bias hos politiet, med at fordi at tit er de afroamerikanske, der bor i USA, eller at der bare er den her order, så kan de tit bare, hvis der er en sort mand ved gerningsstedet, så kan han godt blive dømt eller blive anholdt, men så blive frikendt senere for at forbyde en fejl. Den her sociale mobilitet og ulighed, vi taler om før, stiller sig også lidt i kontrast til den her The American Dream, hvor som er, at alle, der ønsker det, de kan komme op og være blandt den højeste procent, eller bare få et godt liv i USA. Men i takt med, at der er den her store ulighed, så gør det sværere og sværere for folk at opnå The American Dream. Godt, okay. Super. Ej, det var lige i øjet. Ej, skal vi stå bag det sådan? Fuck, det er ganske sygt. Ej, jeg glæder mig godt til det.